Vores serie af sakselifte er lavet efter samme grundidé som resten af vores produkter. Styrke, pålidelighed og kvalitet. Massive, stærke metalprofiler giver maksimal styrke og stabilitet. Liften har ikke en bestemt kørselsretning og har en minimumshøjde på kun 105 mm. Dette gør det nemt at køre bilerne op på liften og let at justere længdepladerne. De 4 metalcylindre er produceret på egen fabrik og bliver testet grundigt, før det bliver samlet på fabrikken. Det hydrauliske tokreds sikkerhedssystem giver brugeren en større sikkerhed. Simple og pålidelige elektriske systemer, der virker ved et tryk på betjeningsknapperne. Alle elkomponenter er standardkomponenter. Denne Evo 1-model har udover et indbygget automatisk nivelleringssystem også platforme bygget i V-formet design, hvilket er mere modstandsdygtigt.